Then he like, so I'm just saying, like, okay, I'm just going to go to the For at runde rundt om det fire parallelle fase i tid 26,25. Vi har nu Cassini allerede sendt på banen, der er en valgård, men vi har ikke oplysninger om afstamningen. Det er ikke noget, der er sådan, at jeg har været. Jeg synes, at det er bare lidt, at det er sådan, at jeg har været.